op fra da vi stoppede før. Kaffepausen. Hvad var kodeordet for? Det var, det sker slet ikke, det der med, at bevægelsen går ud fra jeget fra X1. Altså fra stilhed til bevægelse. Fordi hvordan kan noget, der er stille, blive til bevægelse? Så siger Ingemar, jamen det sker ikke. Det er en illusion. Ja, det er Martinus. Nå ja. Jamen jeg synes, det er meget skægt, fordi han forklarer det her med forholdet mellem stillheden og bevægelsen. Side op og side ned. Altså, vi ligger på mange sider, måske 20 sider der. Og så til sidst, hvordan er det så muligt? Ja, det er en illusion. Nej, men det er jo det der svært at forstå det her 3x. Og jeget, altså x1, x2, x3. For jeget er jo stillhet og kan aldrig nogensinde være anderledes end stillhet. Jeget er all evighet stillhet. Per definition. Eller så er jeget ikke jeget. Om det ikke er stillhet så er det ikke jeget. Men så er jo det som står i Livsbok 2, er det vel? Det er at jeget har en evne til at skabe en kopi av seg selv. Men en kopi er ikke det samme som det er kopi er. Så kopien er altså det skapte. Og det betyder at selv om jeget har evne å skabe en kopi av seg selv, så forbliver jeget jeg. Forbliver stillhet. Men det er kopien som representerer bevægelsen. Så at det udgår en bevægelse fra jeget, det er i virkeligheden en illusion. For kopier kan ikke være det samme som det kopier er. Så jeget forbliver oberørt. Det er orakelig stillhet. Det kan aldrig nogensinde blive andet. For ellers er det ikke jeget. Det er meget, meget filosofisk. Hvordan skaber det kopiet? Ja, fordi jeget har den evne. Nej, jeg har ingen skabeevne. Det er ekstort. Jo, men det udgår. Altså, i virkeligheten finnes jo kun jeget. Det finnes kun jeget. Så det betyder at skabeevne må være noget, som er inkluderet i jeget. Det kan ikke finnes ordet for jeget, for så er jeget ikke, omfatter ikke det hele. Men det med, at det er en kopi, og det er først, når vi har et bevidsthed om os selv. Undskyld. Det er fint. Det er først, når vi har en bevidsthed om os selv, at vi kan danne en kopi. Højere. Dyret kan ikke danne kopien, fordi den er kollektivt bevidst. Så talentkernemassen, den må være stor nok til at til lave den skabelsesproces som kopi. Altså på et tidspunkt, så begynder vi også at anerkende. Ordet anerkende, det er ligesom befrugtning eller en fostertilværelse, anerkendelse, ikke? Så begynder vi at anerkende, at vi er en del af Guds væsenet. Før troede vi i den duale verden, at vi var adskilt. Nu ved vi, nogen af os, at vi hører til et sted. Men jeg må tilføje det, at så som Martinus forklarer det, så er all livsopplevelse en kopi av jeget. Selv plantene, dyren, eller oansett hvilken form. Og det er det, der er en illusion. Ja, livsopplevelsen er en illusion, men det er det eneste som er reelt, er illusionen. Det eneste som er virkelig, er illusionen. Nej, det er bare et ord eller et begreb, kunne man kalde det en arbejdskopi.
Ja, det kunne man eventuelt. Nå, men jeg tænkte bare på det. Martinus skriver så mange gange, at vi er skabt i hans billede efter hans lignelse. Ja. Så det er vel en kopi, mere eller mindre udviklet kopi, men vi bliver jo ikke bevidst i, at vi er hovedsønder, før vi har kosmisk bevidsthed. Så er vi jo egentlig den kopi. Men det er en kopi uanset om vi er i kontakt med virkeligheten eller ikke, så er det en kopi. Men det er klart at det er først med kosmisk bevidsthet som den kopi representerer de virkelige forholdene. Altså den er analog med sannheten og evigheten. Den er analog med jeget, men det er alligevel en kopi. Så det er ikke det samme. Livsopplevelsen kan ikke være det samme som den der opplever. Når jeg har en skabeevne, så skaber jeg så en illusion, men det som jeg skaber, det er jo også noget som er. Ja. Så det er jo ikke ingenting. Illusionen eksisterer. Det vil sige, at du er en kopi af mig. Tori? Det var godt, jeg tænkte. Det du snakker om nå, du skal tale lidt højere. Finder vi det i det tredje testamentet? Altså, findes det i det tredje testamente, det vi taler om lige nu? Ja. Okay. Jo, altså, jeg citerer det et af mine foredrag fra Livets bog 2, og jeg vil gøre det igen i det foredrag, som jeg har i eftermiddag. For jeg synes, det er så fantastisk filosofisk. Så det er virkelig filosofi på højeste niveau for os. Hvor findes det i Livets bog, det du taler om? Det er jo to eller tre. Jeg har jo det. Ja, jeg kan jo putte mit stik ind og mit ved. Ja. Ja. Jeg gør det. Ja, ja. Jeg har ikke lov. Nej. Skulle ikke Jeg tror, at vi kan blive bare lyst til at se, at vi tager det. Så er det sådan, at vi kan blive bare lyst til at se, at vi tager det.
Altså nu ved jeg ikke om det er lige præcis gengivet, for det kunne tænkes at det er forkortet eller frit gengivet. Jeg husker ikke, for det er gammelt på det her, men i hvert fald kan I læse Livs bok 2:534. Og der står det, det eksisterer jo kun det nævnte noget, altså jeget. Det opfylder alt. Sanseevnen bliver dermed synlig som et noget, hvilket noget nummer ett, jeget, kan opleve sig selv. Men en opplevelse av nævnte noget er ikke det samme som dette noget selv. Opplevelsen kan i sin dybeste analyse aldrig nogensinde blive anden end en kopi af virkeligheden. Og virkeligheden fremtræder med to analyser, nemlig den absolute virkelighed og synet af denne virkelighed. Den sansede og dermed frembragte eller skabte virkelighed. Den absolute virkelighets højeste analys er således fremtræden som tre forskellige noget, nemlig noget nummer ett, selve den orakelige virkelighed, noget nummer två, sansede skæbævnen, og noget nummer tre, synet eller oplevelsen af virkelighed. Der har vi det hele der. Og det er det, mener jeg, som er forklaringen på at på en måde kan man sige, at bevisen, den springer ur jeget. Men på den andra sidan kan man sige, at det sker ikke. Det er en illusion. Jeget har en evne til at skabe et kopi af sig selv, uden at det bliver påvirket af denne skabelse. Jeg er det altså uroligt det samme. Det er ikke så nemt at forstå, men det er fantastisk genialt. Vi har spørgsmål. Men man bare kontrastprincippet. Og hvis vi er enige om, at hun fandt på kontrastprincippet, så er det jo logisk, der hænger sammen. Kontrastprincippet? Ja. Enten eller. Eller både og. Eller, hvad hedder det, polaritet. Så det er stillheten og bevægelsen. Altså, ingen mindre om en bagside, sådan. Så har du bare kanten rundt i mønten også, ikke? Man har jo den analogi med en cirkel, en omkreds, og så har vi et midtpunkt, og så kan man måle diameter og så videre. Men filosofisk betraktet så kan man aldrig nogensinde komme ind til midtpunktet. Det er umuligt, fordi at om man forstår upp det som man først så var mittpunkten, så viser det sig at der finns en mittpunkt i den punkt som man først tog det var mittpunkten. Og så kan man gå videre og videre, og man kommer aldrig någonsin til mittpunkten, for den er orden for det begrensede eller timlige. Fordi alt kan deles op. Ja. Og det er jo jeget, er orden for tid og rum. Altså det har ikke någon størrelse i tid og rum. Så den analogien med omkredsen, det kan man også tænke sig.
altså bevægelse af omkredsen og midtpunktet af jeget. Margit? Der har jeg fået en stykkeindvisning, og jeg ved ikke, om det passer i, men hvis I vil tage på, at I læser i stykket op. Selvfølgelig. Så rejser den lige op. Ja. Det er fra livsbog 4 styk. 1079, og det hedder perspektivprincippet, sanseområdet og bevægelsens uranalyse. Sanseområdet består altså af et centrumsområde, der fornemmes umiddelbart omkring jeget. Dette område udgøres af nutid. Over for dette centrumsområde kommer fremtiden til at udgøre et foran og fortiden et bagved. Vi ser her, hvorledes tiden fortoner sig over i rummet og bliver et med stedbetegnelsen. Men derved er vi jo også blevet vidne til perspektivprincippets urform. Vi har set overgangen fra det uendelige til det endelige, fra det evige til det timelige. Denne overgang hviler udelukkende på dette evige princip. Uden denne overgang ville sanseområdet umuligt kunne eksistere. Et sanseområde er derved i dets uranalyse jegets og dermed evighedens tilknytning til nuet og dens herigennem manifesterede fortonen sig over i at blive et med tiden og rummet. Denne jegets og dermed evighedens det uendelige fortoner sig over i at blive et med tiden og er derved udgørende det begrænsede, er det samme som alt bevægelses uranalyse. Og denne er igen det samme som nuets skiftninger, der er der igen i form af skabelsen af fortid, fremtid og nutid, er det samme som sansning eller oplevelse af livet. Bevægelsen ligegyldigt, hvordan den end forekommer, lige meget om den er omdrejning af en flyvemaskines propel eller en fugls vingesus, ligegyldigt om den er en projektils ilen imod sit mål, eller den er lysets fart tusinder og lysår igennem rummet, eller den er månens skæld på en stille skovsø, er evighedens fortoning over i tiden, jegets gøren sig til et med rummet, til materien, dødens og forvandling til liv. Og dødens forvandling, det er jo der, hvor stilheden kommer til udtryk i bevægelse. Gav det lidt mere? Jo, og det interessante er jo, at så er jo det jeget isoleret betragtet, blir jo døden, og bevægelsen ger liv til jeget. Men omvendt kan man sige, at det er bevægelsen, som er døden. Ja, ja. Og så er det jeget, som gør, at bevægelsen er levende. Præcis, ja. Ja. Det her kan jo være veldig vanskelig at forstå. Men så finnes det mange måter at forklare det på. Man må jo skape sig modeller. Jeg har hørt en, som jeg synes er lidt forståelse da. Og det er jo sådan, at hvis sier at skaperen er ubegrenset, så har vi ingen muligheder til at skille han ud eller se noget. Så derfor har jeg forklart det slik, at det ubegrensede skaper en begrensning, en illusion om begrensning. Og når du har en begrensning, så har du noget, som kan skilles ud, også noget, du kan opleve. Og slik skaperen forholder sig til det den har skabt, altså en illusion af en begrensning, slik er da skabt, da bliver det oplevelsen af livet. Ja. Som en enkel model. Ja. Jo, men den passer lige. Den passer ud med. Ja. Det forstår jo vel alle. Ja, det giver det også. Du kommer ind på det i eftermiddag. Ja, det er virkelig filosofiernes filosofi.
Jamen, det var igen det med kopien. Det var Bente, der sagde, at den bedste kopi, at vi ligesom kan se frem til, det er jo Jesus Kristus, som er den efter Guds lignelse. Ja. Det er man jo i alle udviklingsfaser, er man jo er en del af Guds skaberværk. Men at blive bevidst i, at man er et med Gud, det er jo først, når man er i Jesus. Ja. Er der en forskel på perspektivprincippet og så kontrastprincippet? Det er to sider af samme ting. Ja. Eller to sider af samme princip. Ja. Fordi når der bliver taget en kopi af jeget, så er vi ligesom ude for, at vi kan opleve og få kontrast. Der er ikke noget kontrast i X1. Nej, der ophæver jo alt i anden. Ja. For den, allting på en gang bliver jo kun til noget, som er, men som ikke har noget egenskab. Mm. Og den kontrast så ophæver jo tid og rum. Så allerede når jeg laver en kopi af sig selv, så er det en kontrast til sig selv. Ja. Ja. Altså det er en kontrast i forhold til jeget, og sen rummer jo den kontrast i sin tur kontrast. Ja. Så det giver perspektivet, at man kan opleve. Altså jeg kan opleve sig selv. Ja, ja. Ja. Eller det kan faktisk ikke opleve sig selv, men det giver illusionen af, at det kan opleve. Ja, de kan opleve sig selv, men som en illusion, men den illusion er virkelighed. Ja. Det sker ikke, men det er virkeligt. Det er faktisk to så væsentlige principper, både kontrast- og perspektivprincippet, at det burde ligge og flakse lige under modringen af bilen. Altså, der er masser af andre principper, som Martinus kører, ikke? Men lige nøjagtigt de to der, det er jo, om man så må sige, næsten basis for rammebevillingen for hele projektbeskrivelsen for planeten, ikke? Og notere, at kontrast- og perspektivprincippet er ikke kontrast- og perspektiv. For det er stadigvæk jeget. Det er stadigvæk stillhed. Altså, det er kun når det manifesteres. Altså, vi kan tale om for eksempel afstand, så mange kilometer. Eller vi kan tale om varmt og koldt, eller sort og hvitt. Så taler vi om kontraster. Men kontrastprincippet er det som blir synliggjort genom de manifesterade kontraster. Men kontrastprincipen är inte någon kontrast. Och perspektivprincipen är inte någon kontrast. Och därför är dessa principer ett med jaget. För det är osynligt. Ja, alltså allt. Man kan uttrycka det sådan att X2 ska vara en. Ha en timlig sida och en evig sida. Alltså, i X2 finns bevegelse och stillhet. Det betyder att X2 är på en gång jaget och det skapta. X2 är X1 och X3. Men X1 är kun X1. Och X3 är kun X3. Men X2 är begge to, X1 og X3 på en gang. Hvad siger du? X2 er både X1 og X3? Ja. Det er altså, derfor kan man reducere det her treenigheten til stillhed og bevægelse. Det findes kun to. Men X2, det er altså en arbejdspædagogisk måde at forklare det på. Skabeämnen. Men skabeämnen har eviga principer och det allra första Kim till bevis. Och så är det extra. Ja. Ja, det hela utspringer ju av urbegär. Ja. Och var kommer urbegäret fram? Det är selvfølgelig också evigt, men det är ju urbegäret där har givet
der rummer lysten til at opleve livet. Ja. Men ubegæret bliver kun synliggjort gennem det manifesterede begær. For ubegæret i sig selv er usynligt. Så du kan kun konstatere, at der findes et ubegær, fordi du har altid et begær i alle steder i det evige liv. Ellers ville livet ophøre. Det er dit begær, som gør, at du kan blive ved med at opleve livet. Og evig opplevelse. Så ubegæret er kun den princippet, som blir synliggjort gennem det manifesterede. Derfor elsker Gud. Han er afhængig af. Ja, guddommen er lige så afhængig af os, som vi er afhængige af guddommen. Så det er gensidigt afhængig, ja. Nå, det er jo der, hvor vi så dagligt tale kan tale om, at de er mæt af dage. Det er fordi, de er begæret for livet. Altså, de er fyldt op og har ikke mere at komme ud af. Og derfor så går, at der nogen, og ligesom kan sige, at de føler selv, at der er ikke mere. Så derfor kan de godt stå af og sige, at jeg kan lige så godt dø, fordi jeg er mæt af dage. Ja, man er jo kun mæt af det, som findes i den fysiske verden. Ja. Man er ikke mæt af livsoplevelse. Men man vil opleve noget anderledes, som er oplevet som hvile i forhold til den fysiske. Nå, okay, for den må jeg godt købe. Ja. Det her fra en lidt anden sammenhæng, man kunne også nok passe her til en afklaring. Urbegæret er jo så ikke bare et retningsløst begær, men et begær mod behag. Ja. Så der er en, altså uden det, hvad vil jeg sige, var det bare, eller ikke bare, men... Det er ikke nogen orientering, så at sige. Ja, jo, og det er netop det princippet behag og ubehag. Det er vel de her livssubstanser igen. Mm. Og det er altså innebygget, men så er det at behag og ubehag, det er jo forskelligt avhængigt hvor man befinner sig i kredsløpet. Så det som er behag for planteväsendet er ikke det som er behag for mennesket i det rigtige menneskerige. Ja. Det med, at guddommen er afhængig af os, og vi er afhængige af guddommen, det siger Jesus jo, faderen og jeg, vi er et. Ja. Og det siger jo egentlig det. Ja. Det ja. Men vi er allerede et med faderen. Ja, ja. Men vi skal jo også blive bevidst om det. Ja, det er så det. Ellers nytter ikke det. Ja. Men vi er altid et med faderen. Ja. Muslimerne har, eller i Koranen har de et så smukt udtryk for det, at Gud er der nærmere end dit eget hjerte. Ja. Det er også derfor, Mathias skal sige, at alle er på deres højeste. Ja. Jo, i forhold til vores evige fortid og i forhold til, hvad det kommer derefter. Og derfor kan man ikke begære, at nogen skal være anderledes. For man kan ikke løfte sig selv i håret. Man er et resultat af der, hvor man befinder sig i udviklingen. Og det er derfor, vi kan ikke... Egentlig er det ulogisk, at man bliver vred på sine medvæsener. For de kan ikke være anderledes. Eller usikker på sig selv. Eller usikker på sig selv. Ja, utilfreds med sig selv. Jo, det kan jo være, altså der findes jo mange forskellige årsager, men det er jo det, at vi møter kun dem, som vi har skabt betingelserne selv for at møde, og ingen kan være anderledes, så derfor er alle oskyldige. For ingen kan lide orätt, ingen kan gøre orätt, ingen kan være anderledes. Men samtidigt är alla skyldiga på den måten att alla måste ta ansvar för själv om man inte är bevisst om konsekvenserna måste man ta ansvar för sina handling. Mm. Ja. Urbegäret, är det stilade begär? Är det automatik i att det helst vill ha behagligt? Alltså att begäret helst ska vara behagligt och så är det
vår skjebne eller vår karma, som gjør at av og til så kommer det ubehagelige. Men altså, helt i starten er urbegjæret mest siktet mot det behagelige. Ja, ja, det kan man sige. Men behaget, det er jo for det at vi ikke oppfyller det rette receptet for å få våre ønskninger oppfylt. For det er ikke nok at man lenges efter noe at man ønsker å få tilfredsstillet et begær. Man skal også oppfylle betingelsene for at det blir mulig å få det oppfylt. Og det er jo liksom, som jeg sier det, at om man vil be en kage, så er det ikke så godt å blande sement i. Altså, så kan man ikke si, ja, men det er lige meg, jeg bare blander i, jeg ønsker å få en kage. Man skal lære hvordan man skal blande energierna, det är kosmisk kemi. Och så det är ju inte något levande väsen som styr efter obehag. Alla vill uppleva obehag. Det är någon som missförstår för exempel det där sälighetsväsendet som önskar att invikla sig in i den fysiska materien, att man längs efter lidelserna. Men det menar jag, det gör man inte. När man längs efter att uppleva kampen och bli den starkaste och vinna över de andra. Man längs efter att klara sig i självuppfyllelsesdriften. Liksom man längs efter att gå in i en fotbollslandskamp. Man kan väl säga att man längs efter den individualitet som har stått i vårt text. Men længes efter det, vi mere eller mindre oplever nu, eller i den her periode, at vi er helt enkelt og adskilte. Jo. I modsætning til den periode, vi har haft, hvor vi har været så sammenfiltret, så der ikke har været nogen. Jo, på en måde, men mulighed for at være sig selv, så at sige. Men det tager så udtryk i det, at man vil blive den stærkeste. Och där ser man också hela den biologiska evolutionen är ju ett uttryck för önskningar och vilja. Det kommer ett dyr och så klarar det sig inte så gott i kampen för tillvärelsen för det är det andra dyr som är starkare. Och så har det en önskan om att klara sig bättre. Och därför, och så finns ju det där automatiska talentkärnor som finns med i överbevisstheten som gör att önskan är nog och sätter igång talentkärnorna för att bygga upp en organism. För exempel att dyret det blir hurtigare till att löpa eller att det blir lite större eller att det kan tillpassa sig klima eller näring eller att det kan kamouflera sig eller klättra i träd eller så vidare. Så det som biologiska evolutionister de tror det är tillfälligheter att ja, det är mutationer och så de bästa mutationerna lever vidare och de andra försvinner. Men i verkligheten är det evigt levande väsen som önskar sig att klara sig mer i tillvälsen, i kampen för tillvälsen. Och danna sig, utveckla, experimentera med att danna sig mer och mer organismer, lemmer. Som kan klara sig kan tillbaka. Till dess att man för exempel kommer i toppen av en näringskedja som löv eller något. Men det är inte så rart alltid för det kan också få kämpa för men det är i alla fall det är inte troet av annat än människor. Och så märker löven det att ja, jag klarar mig alligevel och så. Efterhånden så vi som människor har ju fått uppfyllt önskan om att få den tankeämne och den styrkan och den kapaciteten som gör att vi kan övervinna naturen. Ja? Har jag varit naiv när jag trodde att upp för de högre världarna, när man hade begär efter att komma ned i den fysiska världen igen? Ja. Så var det om et stort ønske om, at nu skal jeg ned og udvikle mig mere. Altså, du får det til at sidde. Ja. Nej, altså... Romantisk, når jeg har troet, det var sådan et stort ønske. Ja, altså på en måde. Men det er jo...
man kan uttrycka det annorledes att man längtar efter kontrast. Man längtar efter en tillvärldse var man ska kämpa. Och var det inte man är trött av allkärlighet och det är svårt för oss att förstå att man kan bli trött av allkärlighet. Men när den är olevet så önskar man alltså att kunna nedkämpa de andra medväsen och bli den starkaste. Okay. Jag har lige citatet som jag bruger en gång med, eller tit, det är det här stycket hvor Martinus uttrycker på den måde, det kan vara svårt för jer i jeres nuværende tilstand og forestille sig, at nogen kunne ønske at forlade dette på et tidspunkt. Ja, og så derhen, hvor I er. Ja, ja. Men det er for, vi er i den anden enden af spiralkredsløbet. Så hvilken sult og mættelse man har, den er jo ikke ens for alle levende væsen. Det är ju det som gör att det är en bevegelse i utvecklingen, att man förflyttar sig. Ja, så rent pedagogiskt förekommer det mig upplagt att man så tar den tur i Salighetsriget, hvor man ser det hele folde sig ud og forstår, hvorfor mørket eksisterer, ja. Og dermed eller ikke accepterer, men har den forståelse med den mørket sådan. Och man ser också att det som man upplever som mörk eller egoism och sånt där, det är lockande, det är spännande. Det är liksom, vi tror att vi länge så enormt efter allkärlighet, men så länge vi kan se en krimifilm, var man nyrar och ser att någon blir mördad och sedan man klarar upp det, eller fotbollslagaren, allt det där visar ju att vi är ställväg i och med det. Det är först Lars. Ja. Du är inne på omkring evolutionsteorier. Hvis en tiger kan blive hurtigare så kommer det en eller anden. Men bagved ligger det ikke ett intelligent design som Ja, det är det levande väsendet själv som önskar sig vidare i utvecklingen. Och klarar sig bedre och övervinner sina motståndare. Så det är det som det drejer sig om. Jag föreställer mig att det finns någon på det åndelige plan där är med till att utveckla deras ja, men det är oss. För exempel, när vi är i visdomsriget som permanent beboer i visdomsriget så designar vi forskellige udviklingsbaner, så det er vi os selv, som har designet den, og vi har de talentkender, som gør, at det er nok for dyren til at ønske sig at klare sig bedre, så bliver deres leme transformeret og tilpasset. Og det viser sig også, at det kan ske meget hurtigt. Altså man kan se, at det udvikler sig fra en fælles art eller ras, så på to forskellige øer, så blir det lite forskjellig, tilpassade till den natur som finns på de to forskjellige öarna. Och det kan ske mycket hurtigt. Och det är ju för det levande väsendet, det tillpassar sig hela tiden. Och klarar sig bedre och bedre. Ja. Ja, det var det med kriminalromaner eller kriminalfilm. Nu gider jeg slet ikke se sådan noget. Nej. Men det gjorde Martinus. Han lykkede sig med en kriminalfilm på fjernsynet. jeg tror, at det var Sam Svingelsen, som måske tog ham med på biografen. Nej, han elskede at hygge sig med sådan en kriminalfilm. Det har jeg læst. Men det var nogen, som spurgte ham nogen gang. Han hade ju sån humor, Martinus. Så, jag älskar att se krimis och läsa krimiromaner, alltså noveller. Så är det dyrisk, spurgte hon Martinus. Nej, jag har aldrig någonsin sett ett dyr som läser krimis. Henne? Nej. Ja, Hans. Martinus sagde, og det var før vi nu har set den seneste udvikling omkring computer og
vejen til robotter, at det er de første meget grove spædeforsøg på det, vi senere skal komme til. Mm. Og netop at lave robotter som den, vi har her. Jo. Eller vi er blevet udstyret med af nogen, som har hjulpet os med designen. Ja. Jeg tænker også på det her katastroffilm, som er meget populært. Så det kan være oversvømmelse, det kan være skyscrapers, hvad hedder det på? Ja. Højhuset, som brænder og alt. Og sådanne filmer fandtes jo inden 9/11. Og altså det er ligesom at man det er nydelse at se på katastrofen for mange mennesker. Men om vi har USA og andre lande, der sker jo katastroferne i virkelighet. Og det er ligesom når man har oplevet det, selv oplevet katastroferne, så blir det ikke så interessant med at kigge på de filmer, for så gør det for vondt, altså det har man lidt som rejse. Ja, det der med at ønske sig ud af salighedsriget, det er jo også på grund af begær efter livsoplevelse, ja. Og kontrasten til salighedsriget, ja. Det er jo ulykker og lidelse. Ja. Men det er jo for at forny sin oplevelsesevne og forny sin bevidsthed, at man ønsker nye oplevelser ud af salighedsriget. Altså man må skelne mellem ønskningerne, som er sprunget ud fra følelserne, begæret, og deres kosmiske funktion. For det er ikke sådan, at særlighedsvæsenet sidder nogen sted henne der på en sky, eller hvad det nu er, og resonerer. Jeg trænger til at fornye min individualitet eller bevidsthed. Så. Men det sker jo følelsemæssigt, at man længes efter at opleve det, som man kan opleve i den fysiske verden. Og der er det især seksualiteten, som man længes efter. Og Martinus forklarer jo, at særlighedsvæsenet, det forser i alle sine seksuelle eventyr, som det har oplevet. Forser? Ja. Og gennemgår det som guldkopier, og oplever ekstasen i alt det. Og især i det senere stadier, i det degenererede stadier i poludviklingen. Som er en lokkelse. Og det er jo ligesom at man kigger på fotos i familiealbumet, men så er det ikke nok man vil opleve det, eller reisebrosjur. Det er ikke nok at kigge det, altså man opplever guldkopi, men man vil opleve det realistisk i en ny fysisk verden. Så man skal ikke tro at seriesvæsenet er så uskyldigt i sine tanker. Altså det er jo ved og pejle sig ind på den bølgelængd, som er mørkets bølgelængd. Ja. Salighedsvæsener, de går jo ind, de går ikke ind igen og bliver, altså de går ind i et nyt spiral, jo. Ja. På et andet niveau, altså når vi engang har været salighedsvæsener om millioner af år, ja. Går vi ind i, tænker jeg, i en klodebevidsthed. Ja, det er rigtigt nok. Men det er jo kun en variation på det samme princippet. Ja. Altså det man har oplevet i det tidligere, i den tidligere fysiske verden, det længes man efter at opleve, men i en ny variation, for ellers ville det bli en gentagelse. Ja. Og det er jo ikke spændende. Så livet ser jo hele tiden til at det kommer et nyt eventyr, hvor man begynner forfra. Det er en ny historie, det er et nyt eventyr, det er et nyt teaterstykke. Som begynner her. Mm. Og så skal man bygge upp ett nytt kosmiskt bevisst baserat på det nya upplevelser. För den kosmiska bevisstheten den är uppbyggt på det upplevelser och det erfarenhet som man gör i den fysiska världen. Så man kan säga att den kosmiska bevisstheten som princip är evig, men innehållet är forskjelligt per gang. Det är därför som vi må genopbygge et nyt kosmisk bevidsthed. Men resultatet bliver det samme, at man får en total overblik. Ja. Ja, jeg kom til at tænke på den der
tegning, hvor jorden er en del af tre dele, så er der nogen, der er højere udviklet end os, og nogen, der er lavere udviklet end os. Når vi så tænker os, at vi er færdige med det her form for spiralkredsløb, og vi bliver hele mennesker. Dem, der er mere udviklet end os i de klodesystemer, der er i den der, er de hele mennesker og udvikler det ud fra det, før de bliver kloge, eller hvordan fungerer det? Forstår du, hvad jeg mener? Nej, ikke rigtigt. Ja. Prøv igen. Ja, vi har den der... Ja, jeg ved det. Altså, hvor vi er, jordkloden er her, hvor vi er lidt af dem, der er lidt højere udviklet, eller dem, der er på de steder. Den nye værelse. På jorden. Ja, symbolisk. Men der er de der planeter deroppe. Altså, kommer vi nogensinde til at være i de steder, eller skal vi være kloget først, når vi er... Nej. Altså, det er jo planeter på samme niveau som vores planet. Ja, men de er jo højere udviklet alle sammen. Skal vi hæve det? Ja. Før end vi... Altså, det er jo det, som repræsenterer himmeriges rige. Mm. Ja. Og det skal vi igen, inden vi skal Flytte med til den her spiral. Altså, på symbolet er det kun tegnet de klodevæsener. Ja. Men det er selvfølgelig, kan man benytte symbolen også til at tænke sig væsener i mikrokosmos og i makrokosmos, altså princippet er jo det samme. Men her, for at det skal belyse vores situation, så var det ikke nogen mening med symbolen, men her er altså klodevæsener med menneskeheder som har kommet længere i udviklingen. Men det er selvfølgelig, kunne man tænke sig, at det her er cellevæsener. Og så er det nogle cellevæsener som befinder sig på nivåer hvor de er besjælede av den mørke ostrålingen eller lyse ostrålingen. Men for at det skal være til nytte for oss, så må vi forstå at her er jordeklod. Altså vores klodevæsen og menneskeheten her. Og så finns det andre verdener i Melkevejen og overalt i universum. Og så er det de planeter hvor de levende væsen er meget primitive og besjælede av den mørke ostrålingen. Og så finns det de som har kommet meget længere. Ja, fordi man kan jo se, ligesom vi har inddelt jorden i tre dele, så er der også en ekstra, altså for eksempel på nogle af dem, der er delt i to, så der er nogen, der er højere end os, og nogen, der er højere endnu. Ja. Inden det kommer op til lysfeltet. Ja. Og sedan så opdrager jo klodevæsenet at komme på det fysiske plan, så blir det ikke synlig på det fysiske, så blir det kun synlig på det åndelige planet. Så her er det fysiske kloder. Alt sammen er fysiske kloder og fysiske verden. Det her er, det er også interessant, synes jeg, at Martinus symboler er to slags. Det er statiske symboler og dynamiske symboler. Statiske symboler, det er for eksempel hovedsymbolet, som vi, altså den her, den er statisk for, ikke helt. Og vi har jordkloden tegnet her. Med dynamisk mener jeg, at den beveger sig, den forandres over tid. Med statisk mener jeg, at det er evige principper. Det ser lige præcis det samme ord i all evighet. Så denne hovedsymbolen er i princip statisk med undtaget at jordkloden er tegnet her. For den beveger sig mot det kosmiske bevidsthed. Og her er det en dynamisk symbol. Så allerede fra det øjeblik hvor Martinus tegner denne symbolen, jeg ved ikke hvilket år det var, men så har det råket sig lidt. Mm. Så det er måske sådan. Og det her forsvinner jo, er næsten helt forsvundet naturmenneskes del med menneskeoffringer og så videre. Existerer ikke. Jeg kunne tænke sig at på Martinus tid fandes det stedet væk, når folk stammer nogen sted, som var kanibaler.
vill jag, men det finns näppe i det, så vitt jag vill. Så efter 1000 år kan man tänka sig, så har det alltså vuxit sig så. Så denna symbolen säger ju ut sådan i all evighet. Men hvis vi har, vi ser jordkloden har, så når vi har en stilling i jordkloden, eller vi har andre planeter i vores solsystem, som måske kan være højere udviklet end os, at det skal vi måske ikke igennem, eller det... Ja, altså, man skal ikke sammenligne med andre planeter i vores solsystem, men man kan sammenligne med planeter i andre solsystem. Okay. Og der findes det altså verdener. Alltså på inåler, men det, liksom vi har forskjellige dyr, vi har ju tusenvis av forskjellige dyrarter och planter och så vidare. Och så finns det ju också tusenvis av forskjellige planteplaneter och forskjellige måske slangeplaneter och foderplaneter. Alltså det finns, liksom det finns forskjellige dyr, så finns det forskjellige planeter. Men det finns självfølgelig sådana menneskeplaneter som ligner oss også. Och det är ju det, det är ju det som det är möjligt att kommunikera. Och man kan tänka sig att det impulser som kommer från Melker Weyer-Smith här inom jorden, det kommer måske från en planet och det finns människor som ligner oss, alltså det är samma slags. Men med den påskillen att de har allerede en kosmisk bevissthet. Så därför så sker det en impuls. Och det är därför som måske som godomen har sänt försynet, alltså en grupp väsen som har ansvar för vår mänsklighet. Det kommer för detta. Tack. Den planet i Melkebergens mitt. Ja. Hvem var det første, jeg tog? Nå, lige det sidste, den allersidste sætning, du siger, er det noget, du kan fortælle mere om fra ud på det tredje testamente? Hvilket? Det med, at der er andre væsener, der kan være ansvarlige for os, vores bevidsthedsudvikling her på jorden. Jo, men han taler jo mig om forsynet. Forsynet er okay. Altså forsynet er jo et kollektiv af levende væsen, som findes i jordklotets åndelige lægerne. Och som har ansvar för hela utvecklingen. Det står en massa i symbolförklaringen på symbol 3 och 30 i den eviga världsbilden 3. Alltså i slutningen där. Och det fantastiska analyser som visar att det står bredvid krig som fred, naturkatastrofer som hjälpverksamhet. Allt som sker. Vi tror att det kommer på oss vem som blir president och vem som blir kommer till makten och när det blir krig och när det blir naturkatastrof. Det är försynet som står bredvid det hela, för det är vi lier precis vad vi har behov för att komma vidare. Men de levande väsen, de har ju utvecklat sin individualitet, så det är ju vitt forskjellig i sin karaktär. De har sina personlighetsegenskaper, men det är totalt ens, för de har den samma bevissthet, men forskjellig personlighet. Och de behöver inte diskutera något som helst. Det är helt eniga, för det vi allesammans blir precis där vi har bott på här på jorden. Så de kan stötta oss och hjälpa oss, men vi ska också odlösa mörkret. De ska odlösa vår mörker karma och vår lyser karma. Jag plejer att säga det att det här åndelige väsener som står bredvid oss och också de som är skyddsänglar och så vidare. De har två funktioner. Alltså vi skapar själv vår skäbne och vår... Alltså det är inte någon annan. Det är inte försynet, det är inte godomen som skapar min skäbne. Men de administrerar min skäbne. Så de har två funktioner. De kan ge gas och de kan bremsa. De kan släppa igenom mina skedneenergier, min karma, och det kan bremsa den och utsätta den till en senare lägenhet, för det passar bättre pedagogiskt. Tack. Det måste vara många, när vi är många.
Nej, men det finns ju en grupp som är överordnad i forsynet. Och så har ju det hjälpängle kan man säga. Som med, alltså det finns ju en hierarki. Och så har vi alla den som är på samma nivå som oss själva. Alltså våra bekanter, familjemedlemmar och så vidare. Och det går på den andra sidan kan det gått för skyddsänglen till oss. Det kan inte fjärna vår karma. Men det kan ge oss stötte och tröst och vi kan kontakta dem eller vi kan korrespondera med dem när vi sover dyrt. Så en som Trump är en prövelsesag för oss. Ja, men han är utvalgt av forsynet. Och Putin är utvalt av forsynet och han Kim där i Nordkorea och så. Raketmannen. Det hænder først. Jeg skal bare bruge en tilladelse til at vende tilbage til seksualismen, som jeg synes er et meget spændende emne. Jeg ved, jeg har nævnt det før. Jeg har nævnt filmen, der hedder Cocoon. Jeg drømmer jo om at blive et androgyn væsen på et tidspunkt. Med en seksualitet, som overhovedet ikke ligner det, jeg kender til i dag, eller tæt på i hvert fald, af noget andet. Og jeg oplever filmen som et forsøg, et meget timeligt nutidigt forsøg på, at forklare en seksualisme, som kommer udefra. Og det står der, han og hun, en dame udefra og en han herfra. Og han opfordrer, og hun fatter ikke en lyd, men så begynder det at dæmme for hende, hvad det er, han vil. Og så centrerer hun sin seksualitet og sender den tværs over pulen over til ham. Og den stakkels mand, han æsser jo totalt for noget, som underligt har han aldrig oplevet. Så hvis der er nogen, der er træt af krimifilm og krimiromaner, så kan jeg anbefale Cocoon, men husk, det er bare et billede på, hvad vi forestiller os her og nu. Men jeg synes, den var underholdende. Hvad hedder den? Cocoon. Cocoon. C-O-O-N. Det er det ligger i svømmebassin i kokoner i pupper. Det betyder puppe. Ja, for puppe. De er for puppe og ligger i sådan et svømmebassin i et alderdomshjem, hvor de her alderdoms... Var det dig, der sagde på en eller anden for nogle år siden, at vi fortalte også om, at vi skulle ikke regne med, at det var os, der havde besluttet, hvem der skulle være præsident og så videre, fordi det er forsynet, der styrer alt det der. Ja. Og der nåede vi egentlig sådan tanker om Kennedy, at var det dig, der sagde, at han var kommet for langt frem, så han blev nødt til at blive dræbt. Altså, det var ikke mig, det sagde du, men jeg hørte et foredrag, hvor Martinus talte om Khrusjtjov og Kennedy. Han siger i det foredrag om Martinus, at vi tror, vi vælger de politikere. Men sådan, hvis man skulle bare se, at vi sidder ved deres store konkurrencespor, så står alle skytterne om bagefter, hvis der man ved, gør dit og datten og duden. Og det gør han jo også på vælgerne jo. Altså, det gør forsynene jo. Og så siger han, at Kennedy, han bliver taget ud for hurtigt, fordi han ville det gode for meget for hurtigt. Ja, det siger Martinus. Det siger Martinus. Mm. Og det kunne vi slet ikke før. Altså han ville jo, de der Kennedy-brødre, de ville skudt begge to. De ville jo gøre en hel masse. Ja, ja. Så de ville lige løftet ud, ellers gik udviklingen for stærkt. Ja. Det samme var Khrusjtjov derovre i Sovjet-Rusland, Sovjetunionen, hvor de var skide hammerne krigeriske. Og der han siger, at han blev for fredsvenlig. Han blev jo for fredsvenlig, så han blev jo ikke, som de plejer at gøre, over at skyde dem, men han blev sat ud i sin Dacia og begik pension resten af sit liv, fordi han ville jo nedruste, da han havde været gennem Cuba-krisen, hvor de provokerede amerikanerne helt voldsomt. Så ville han jo, han blev jo anset for svag, fordi han trak skibene tilbage fra den der demarkationslinje.
som Kennedy sagde, vi lægger en linje overstrøget i den, så går det galt, så skyder vi løs. Og så han gik lige hen til det, så drejede han alle skibene rundt. Og så blev han jo anset for at være for svag. Og derfor